Goddag igen og velkommen til vores ugentlige rundtur her i regionen. Jeg tror, vi alle går med sådan en drøm om et eller andet, man godt kunne tænke sig at prøve eller lave eller ligesom udleve. Det kunne være at få en vingård i Sydfrankrig eller sejle tværs over Atlanten. Der er mange muligheder. Nu skal vi ind og besøge to, der har gjort det. De har lavet deres egen lille vinimport herinde midt i København, og det kan man godt sådan tænke, er der ikke nok af dem, der sælger vinen. Så lad os da gå ned og høre, hvad Niels og Pia har at sige til det, at de har fået en god idé. Prøv at følge med her. Niels, Pia, tak fordi I måtte kigge ned til jer her i de her hyggelige lokaler i Goddersgade. Men jeg fornemmer ligesom, at nu er det begyndt at være vin, der er interessant. Især siden årtusindskiftet, så ser man mere og mere også små vinbarer og tapasbarer, og man fokuserer på vin. Nu er der så kommet den her butik her, eller vinhandlen nede i kælderen. Kan I lige kort fortælle mig, hvorfor det? Hvad laver I herinde? Ja, hvad laver I her? Ja, sådan som jeg tænker det i hvert fald, så starter Il Vino, som vi hedder, jo med det, jeg indimellem kalder Niels' hede drøm. Fordi han har interesseret sig for vin altid, tænker jeg. Vi har kendt hinanden i cirka 25 år, gik stort set det samme. Og jeg har så været den lykkelige vindrikker, der har forkælet med god vin, fordi Niels har interesseret sig for det. Og så for nogle år siden, så fik han så udlevet drømmen om at starte en vinimport som hobby i virkeligheden. Og så har jeg så kastet mig ind i det for et års tid siden. Så er du blevet roden i det? Ja, altså man kan sige, at i starten, der interesserede det mig ikke særlig at fulge med på sidelinjen. Og så en del af det, vi gør, det er, at vi laver vinsmagninger. Og der gik jeg sådan til hånde og ryddede lidt op og skænkede vin og sådan noget. Og fandt jo efterhånden ud af, at uden jeg stadig synes, jeg interesserede mig for det, men jeg egentlig synes, det var sjovt. Og så for et års tid siden, så valgte jeg, at nu, at jeg skal interessere mig lidt mere for det og kaste mig ind i det, samtidig med at lave noget andet. Okay, ja. Godt. Så er det din skyld, alt det her? Ja, det kan man sige. Det kan man sige. Vil du lige for at vende tilbage til din, cocktailbar, ja. Og det er fordi, vinens historie var jo, at det var nok tyskerne, der lærte os at drikke vin med cellers var til kat og præstetanker og... Chateau Migræne, hvad kaldte man det? Ja. Ja. For ellers var vi et øldrikkende land. Nation, ja. Og så begyndte vi at interessere os for vin, og så er det rigtigt, så skete der et skift over mod cocktails, hvor det blev mere moderne at gå ud, og så kom cocktailsbarerne op. Og der er jo stadigvæk ganske glimrende cocktailsbar i København. Men der er jo så også kommet en hel række vinbarer, og der er en eller anden tendens til, at de vinbarer bliver mere og mere specialiseret. Så nu er det ikke bare en vinbar, nu er det måske en champagnebar, eller en naturvinsbar, eller en jurabar, eller hvad det nu er. Mm. Så der er masser af steder, hvor man kan komme ud og nørde lidt omkring vin, og det synes så nogen som vi jo er super, super sjovt. Okay, men det kan man sige, det er vi jo mange, der synes, at det er dejligt at få et glas vin, ja. Og måske også sidde og smage forskellige vine fra forskellige lande. Men jeg mener, jeg tror også, mange har måske en drøm om at sige, ej, man burde jo få sin egen lille gård nede i Sydspanien eller Italien eller sted der. Ja. Men derfra så til at ligesom at kasse ud i det, altså... Jamen der er jo sådan, hvis man kigger på vinimport, så er der jo, som er det vi beskæftiger os med, så er der jo nogle forskellige steder. Altså Danmark er jo det land i verden, som har flest vinimportører per indbygger. Og i absolutte tal har vi flere vinimportører i Danmark, end man har i hele USA. Der producerer man selvfølgelig også selv vin, så man ikke registrerer som vinimportør, men alligevel. Og det er fordi, der er rigtig, rigtig mange, som importerer en palle eller to om året, og så sælger de det sådan til friends and family. Mm. Så det er ligesom et sted at overhovedet komme i gang med det at forstå, hvordan det sker med told og skat og moms og hvad har du. Men at så tage det derfra til et lidt større niveau, det kræver lidt mere, både logistik og skatte og momsmæssigt og det. Så der er mange, der ikke tager det stykke arbejde, det tager at flytte sig op på næste niveau, og det var så det virkelig det, vi gjorde for knap to år siden og sagde, at det her, det vil vi godt gøre noget mere ved. Og det ligger der også en del arbejde i at tage de skridt. Men det er sjovt. Okay. Ja, og det er jo, jeg tænker,
det, som... Det, der er helt tydeligt for mig, det er, at der er også noget med passion. Og nu er vi jo så begyndt at arbejde sammen om det her for et års tid siden, hvad vi jo ikke vidste, om vi kunne finde ud af det her vis, det kan vi godt. Og synes, det er sjovt, der er hvad som man kunne blive uvenner over, når man har sådan en type lille bæk, som vi har. Men det, der er det helt gennemgående, det er jo en passion. Det er jo en passion for vinen, for maden, og så ikke mindst, at det er blevet tydeligt for mig, det er også en passion for at dele det med andre. At de vine, vi har, det er jo nogle, vi har en passion for, det er det, vi nyder at drikke selv. Og det at dele det med andre, invitere til vinsmagninger, og tale med folk om de vine, vi har, høre, hvad de tænker om dem og sådan, det er noget af det, som jeg nyder rigtig meget, som jeg også kan mærke er en stor del af det for Niels. Så noget er egen interesse, men det allervigtigste er der, hvor vi synes, det er sjovt, det er, når vi gør det sammen med andre mennesker, og er ude og lave vinsmagninger, eller folk kommer herned, og vi så har en lejlighed til at tale med nogen om det, om den passion, vi har. Men du har da så den side, som måske mange næsten kan, ja, kan brække halsen på. Det er jo en ting, at man brænder for det alene, men der er også driften, der skal økonomi, der skal betales det ene og det andet og alt det der. Det er jo nogle gange det, hvor folk ligesom måske ikke lige har set det og tænkt det helt igennem, inden de går i gang med det. Nej. Men hvad, er det fuldtidsjob? Er det sådan noget, man siger, nu gider jeg ikke mere, det vil jeg lave det her, eller hvordan får man til at hænge sammen? Ja, det er, altså vi har begge to en beskæftigelse okay. Ved siden af, hvor vi heldigvis har en masse fleksibilitet, fordi ellers ville det ikke kunne lade sig gøre. Altså bare det faktum, at nu i morgen for eksempel, der kommer en palle vin hjem til os, og det gør der jo jævnligt, og de kommer så mellem 8 og 16. Og nogle gange husker de at ringe i forvejen, og det er ikke nogen kritik af vognfirmaerne, men fordi de er jo vant til at handle med folk, der har åben hele dagen, og det har vi ikke, så der har vi jo en skæv virksomhed i den sammenhæng. Men det gør, at man skal have den fleksibilitet til, at vi bliver nødt til at kunne være hernede hele dagen i morgen, for at nu gøre det helt konkret. Så på den måde er det heller ikke så nemt, hvis man har et traditionelt 8-4 job, så er det grænsen til umuligt at bygge det op på det niveau, som vi har her. Og så er det rigtigt, der er noget økonomi, fordi der er noget lagerbinding, man skal købe nogle vin hjem på forhånd. Så på den måde kræver det noget lagerbinding, det kræver noget plads, vin fylder meget, det kan man bare se her bagved. Ja, ja. Så og det er selvfølgelig også det, der er en barriere for. Det er nemmere at have en palle vin stående nede i kælderen hjemme i parcelhuset, end det er at have små 10.000 flasker vin, som ja. Vi har her nu. Og gå all in. Altså, og gå all in, ja, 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 præcis. Ja. Præcis, ja. Det er jo så også fint nok. Man kan måske så sidde ud fra og tænke, okay, så mange, der... Ja, vin, som du selv siger, hvor mange importører der er sådan noget der. Det er vel også svært at gå ud og finde noget vin, der så ikke i forvejen er repræsenteret i Danmark. Altså, hvordan finder man det? Er det på messer, eller er det bare ved at tage ud og rejse, eller hvad? Ja, altså du kan næsten komme med hvilket som helst forslag, så kan jeg sige ja. Okay, ja. Men du kan sige, der hvor vi typisk finder det, det er, når vi er ude at rejse, hvad vil jeg spise på en restaurant, eller gå ned i den lokale vinhandel og køber en vin, eller snakker med den lokale vinhandler. Det er faktisk en udmærket måde at gøre det på, at tale med den lokale vinhandler. Så læser vi en masse om vin. Altså, der er jo mange aviser, som anmelder vin, og det er så typisk udenlandske, fordi de vine, der bliver anmeldt i danske aviser, det er jo nogen, der bliver importeret allerede. Og så har vi sådan et fast koncept med, at vi... Når vi har fundet en vin, som vi af den ene eller anden årsag synes er spændende, så bestiller vi og insisterer faktisk på at betale for dem, fordi så er det også nemmere at sige nej bagefter, hvis man ikke ønsker at gøre mere med dem. Bestiller en af hver deres vine hjem, og så samler vi et lille smagepanel, så det ikke kun er os, der synes, at det smager godt. Vi skal selvfølgelig synes, det smager godt, fordi som Pia sagde, vi har kun vine, som vi selv bryder os om. Men så er der andre, der ligesom kan sige, nej, jeg kender noget vin, som er bedre end det, eller hvad det nu er. Så det er måske mellem 10-20% af de vine, vi smager, som rent faktisk ender med at være her. Så er der sådan en relativt struktureret proces, og så skal vi så besøge dem efterfølgende okay. og se, hvad det i virkeligheden er. Ja. Men man kan jo så også måske sådan i hvert fald udefra kigge ind og sige, altså man kan få vine i alle prislejer. Altså hvordan finder man hvad prisen skal være på den, altså hvis det er noget, der ikke lige er på markedet i forvejen? Ja, man
markedet er heldigvis sådan, vil jeg sige, at det er meget gennemskueligt, hvad vin koster. Der findes værktøjer på nettet, WineSearcher er en af dem, hvor man kan se, hvad priserne er i hele Europa eller hele verden for den sags skyld. Så det er meget svært at lægge sig væsentligt forskelligt for det rent prismæssigt. Og det tror jeg, at vi som forbrugere skal være ganske godt tilfreds med. Det er klart, at der er nogle vinafgifter i Danmark, og der er en moms, som er en lille smule højere, og der er måske nogle transportomkostninger, som kan være en lille smule højere. Så man kan ikke helt forvente, at man kan købe den samme vin i Danmark som, til samme pris, som man kan i Italien. Men der må ikke være væsentlig forskel på priserne. Så det er en måde at finde ud af, hvad vin skal koste på. Det er simpelthen ved at se, hvad koster den andre steder. Så det er i og for sig relativt enkelt at finde det prisniveau, en vin skal have. Så kan du sige, at det du nævner med, om hvad det er for en prisklasse, man er i. Ja, der plejer at sige, at der er ligesom tre områder. Hvis man gerne vil have en vin til, hvad vil jeg, en 60, 70, 80 kroner måske, så skal man kigge i supermarkedet. Mm. Så får man ikke en sådan en individuelt tilpasset vin, om man kan sige det sådan. Det er måske en volumenvin, men det kan smage ganske, ganske fantastisk. Så det, der vil jeg så gå hen. Og hvis man vil have sådan nogle af de der, jeg kalder flagskibsvine, altså meget, meget kendte navne, en Moët Chandon, hvis vi siger i Champagne, altså navne, som vi kender, så er det jo den etablerede vinhandel, som har arbejdet med de huse i lang tid, og så er det der, man skal. Så ved man, at man får en god vin, hvis man ellers kan lide den smag, men der er også en premium for det brand, som de har bygget op. Det koster nogle penge, og det koster nogle penge at købe sig ind i det, når man køber en flaske vin. Og hvis man gerne vil udforske lidt og finde nogle lidt mere niche-præget vine, men måske sidder lige skabet på det, man selv kan lide, eller også sidder den overhovedet ikke skabet i forhold til det, man selv kan lide, så kan man faktisk gøre hos sådan nogle mindre importører, som vi er, som typisk har ukendte vine, finde nogle fuldstændig fantastiske vine til nogle fornuftige priser. Okay. Hvad er der så områder, I ligesom er specialiseret i, og siger, at vi har fra Frankrig, eller Spanien, eller Marokko, eller hvor det kan være, så har I sådan et område, hvor I siger, at det er vores kerneområde, det er det, vi er gode til? Ja. Sådan som det er nu i hvert fald, så er vi vine fra Frankrig, Italien og Tyskland. Jeg startede med Italien, det er nok derfor, vi hedder Il Vino, stor passion på Italien og også i sig selv. Så det er de lande, vi har vine fra, og det er de klassiske vinlande, kan man sige. Og de vine, som vi interesserer os for, det er dem, som vi vil sige er høj kvalitet, men og også har en elegance. Det er den type vin, som vi godt selv kan lide. Men sådan de klassiske vinlande indtil videre, og vi forestiller os ikke, at vi skal til at have oversøiske vine, fordi vi ved for lidt om det. Der er masser af glimrende vin derude, men det er ikke det, vi drikker. Ja. Okay, man skal vel også forsøge at holde sig inden for et eller andet spor, ikke? Ja, jeg tror, med den størrelse, vi har, og nogensinde bliver, så skal vi passe på, at vi ikke breder os alt for meget, fordi så ender vi med ikke at vide nok om det, vi står og sælger, og det er vigtigt for os at gøre det, og så bevare den passion for det, som vi har. Men nogle gange, så er vin jo ikke bare den smag, man har. Det er jo sådan en total oplevelse. Mange har sikkert prøvet at tage en flaske vin med hjem fra Italien. Den har smagt fuldstændig fantastisk, mens man sad og kiggede ud over havet, eller hvad man nu gjorde, og så får man den hjem, og så smager den pludselig, måske endda under middel. Det tror jeg, der er rigtig mange, der kan ikke genkende til. Og det handler om, hvad det er for nogle omgivelser, man får den der vin i. Og til det hører historien omkring vinen. Så når piger siger, at vi også skal vide noget om det, så det er derfor, det er også derfor, at vi er nede og besøge alle de vinproducenter, vi har, fordi vi vil gerne forstå, hvad det er for nogle mennesker. Så når man kommer herned, kan vi som regel fortælle lidt om, hvad det er, hvor mange generationer har huset været i familiens eje, og hvordan de dyrker, og hvordan tænker de her mennesker. Fordi for os i hvert fald er det nødt til at give en oplevelse, som ligger ud over bare det, og smage, ja. Og smage vinen. Den får lidt anden identitet end bare det vin. Præcis. Og det er en rigtig god pointe faktisk, fordi vi havde jo ikke tid til at besøge, hvis vi havde hele verden her som område. Og i hvert fald for os er det også en meget stor del af glæden ved det her, det er at komme ud og besøge de her producenter. Se hvordan de gør tingene, høre deres tanker om, hvorfor synes de deres vin skal laves på den måde, fordi så tænker de, så kommer der et eller andet bestemt ud af det, som skal være deres ligesom måde at gøre det på.
og ikke mindst det med at mærke deres passion. Nu taler vi meget om passion, men, men det er et vigtigt ord for os. Og det synes jeg, at vi har mødt hos alle de vinproducenter, vi ud. Det er en passion. Det er en respekt for jorden, for det, de har arvet. Typisk går de her vingårde jo i arv fra generation til generation. I sommer besøgte vi 15 vinproducenter. Jeg synes, det var en helt generel trend, at de yngre generationer, der nu havde taget over, eller var ved at tage over, de talte med dyb, dyb respekt for det, deres forfædre, deres forældre og bedsteforældre havde gjort. Men samtidig havde de deres vision om, hvad de ville gøre med den jord, de havde arvet, så de også kunne sikre, at deres børn kunne... Næste generation. Kunne få noget godt at arbejde med. Ja. Og det synes jeg er helt vildt spændende og givende at komme ud og møde de her engagerede mennesker, som jo bund og grund, det er et landbrug, de har, det er bønder, men som har den her passion og vision om, hvad det er, de vil med det produkt, de den sidste ende skaber, som jo er et levende produkt. Det er noget andet af det, som er helt vildt spændende med vin. Ja. Det er, at det er levende, også efter det kom på flasken. Ja, ja. Ja. Det vil heller ikke så, kan man så sige, fornemmer jeg heller ikke de der kæmpe store producenter, altså når jeg er besøgt, så jeg forestiller mig, jeg ser på nethinden en lille snørklet vej, og så op til en lille vingård, og så nogle marker ude omkring. Hvordan man snakker mange gange om, at det har været en dårlig vinhøst, eller det har været en fantastisk, den overgang er helt fantastisk. Kan I også, altså kan I godt have vine for et bestemt producent, og så at den vin, der kommer næste år, ikke lige samme sted, hvor den var den sidste år? Den er, altså det er jo rigtigt, der kan godt være stor forskel på årgange. Når det er sagt, så er man blevet væsentligt dygtigere til at lave vin i dag, end man var for bare 20 år siden. Og det er ikke fordi, man vin er nødvendigvis blevet dygtigere, men der er kommet en masse teknologi, der gør, at man godt kan redde en årgang, som er som på papiret er mindre god end den foregående årgang. Og det er noget med, at man er blevet, man har en instrument i dag, så vinbunden kan måle sukkerindhold, syreindhold og alle mulige ting, så han reelt kan få høstet druen på det rigtige tidspunkt. Og så man holder op med at gøre så mange ting ved vinen, så vinen er blevet et væsentligt renere produkt, end i hvert fald, hvis man har en vis kvalitet på sin vine, så er det et væsentligt renere produkt, end det har været tidligere. Det betyder, at man forarbejder vinen mindre nede i kælderen. Der er mange, der mener, at for det øjeblik, man har plukket druerne, så kan man kun gøre vinen dårligere. Så jo mere man gør ved den, jo dårligere bliver den. Så det der er kendetegnet i dag, er, at det, man tidligere vil kalde en dårlig årgang, det vil jeg hellere sige, er en årgang, der typisk ikke kan lære så længe. Hvis vi nu tager Italien 2016 og 17, 16 er blevet udråbt til et fuldstændig fantastisk år, og 17 som et middelår. Faktum er, at hvis man forbinder for øjnene og smager 16 sammenlignet 16 og 17 ved siden af hinanden, så vil 17 smage bedre nu. Hvis vi sidder her om 10 år og tager de samme vine frem, så vil vi nok foretrække 16, fordi der skulle 17 have været drukket. Men lige nu smager 17 bedre, og det er sådan et udtryk for, hvordan vinmagerne er blevet dygtige, og teknologien har hjulpet i vinproduktionen. Altså, du gør jo ikke livet nemmere for os andre. Altså, man sidder lige med, okay, hvad så? Altså, fordi man havde den der med, den overgang af Sauvignon er helt fantastisk, den anden er noget højt og sådan noget. Men i dag, så er det simpelthen at finde ud af, om den så skal høstes lidt før eller lidt senere. Men i virkeligheden synes jeg, at det er blevet nemmere for sådan nogen som dig, Kim. Okay. Fordi nu skal du bare smage på vinen. Du behøver ikke at vide, hvilken årgang det er. Smag på vinen og se, om den falder i din smag. Okay. Så på den måde synes jeg, det er blevet nemmere. Det var så altså med, hvad skal vi så sige, vin til at drikke nu, eller man køber og skal til holde en fest eller et arrangement, eller har lavet noget mad, hvor man synes, vi skal lige have en rigtig speciel god vin til formålet der. Hvis nu man så siger, at man køber, 8 kasser eller 4 kasser eller hvad nu, så siger jeg ja tak. Men hvordan vi anbefaler, at man opbevarer derhjemme? Altså, fordi det kan jo hurtigt blive ødelagt, altså, hvis man stiller ned i fyrkælderen, ikke, eller et eller andet. Men hvordan er den, sådan, når nu man ikke har en vinkælder og tempereret rum og alt det, hvordan skal man så? Ja.
Hvad anbefaler I, folk skal gøre? Ja, altså der er jo mange, hvis vi starter i den ene ende, så er der mange, der begynder at købe vinkøleskab. Og det er jo selvfølgelig også en god, men en relativt dyr måde, dels til vinkøleskabene dyre, de bruger en frygtelig masse strøm. Mm. Så hvis man nu ikke gør det, så er der to ting, man skal være opmærksom på. For meget varme og lys er ikke godt for en vin. Og lys er næsten ved at være op til en vis grænse, så er lys værre end varme. Okay. Så de skal helst ligge mørkt. Lige i kassen, man har fået med. Lige i kassen, eller ligge under sengen, eller ind i klædeskabet, eller noget, hvor der ikke kommer direkte sollys på. Okay. Og så, jo højere temperatur vinen lagres ved, jo hurtigere udvikler den sig. Men det betyder ikke, at den udvikler sig dårligt, dog op til en vis grænse. Og jeg kan ikke sige, at det er ved 23,76 grader, så præcist er det ikke. Men jeg kan bare sige, at hvis en vin begynder at blive lagret ved over 25 grader over længere tid, det har den ikke godt af. Men fordi den ligger ved 20-21 grader, det bliver vinen ikke dårlig af. Den udvikler sig så blot hurtigere. Okay. Så man skal ikke være... Vin er faktisk mere robust, end mange forestiller sig. Det der med, at man skal bære vinen forsigtigt hjem fra supermarkedet, og lade den stå op i 14 dage, før man åbner den, det passer simpelthen ikke. Hvis den har bumlet i bagagerummet på Forden, hele vejen fra Syditalien til op, så vil jeg nok vente et par uger med at... åbne den, fordi den så har blevet rystet og gjort, så er den godt af lige at falde til ro. Men alt andet er hysteri. Okay. Okay. Godt. Sådan kommer vi hjem og står derhjemme. Og så skal man så have det der famøse arrangement, og man har styr på maden og alt det. Og så kommer den der, men vinen, den skal jo trækkes op om formiddagen og stilles ind på bordet og være klar og så videre. Er det rigtigt, eller hvad gør jeg? Hvis nu snakker vi om en sådan god vin, man har betalt en vis... penge for. Det er ikke den helt billige. Det er en god vin, og man vil godt have det optimale i det. Hvad gør man så? Se, det er jo sådan et spørgsmål. Uanset hvad jeg svarer, så vil der være folk, der vil være fuldstændig uenige med mig. Sådan er det. Ja, sådan er det. Ja. Men hvad er dit bud? Præcis. Altså, jeg dekanterer stort set aldrig vin. Men det er også, fordi jeg godt kan lide at smage vinen, som den er i flasken. Mm. Så det, der sker, når man dekanterer en vin, det er jo, at den får noget ilt. Og der er nogle vine, som bliver lidt bedre af det, og der er nogle vine, hvor jeg synes, de mister lidt. Så det er meget svært at sige noget generelt omkring, om en vin skal dekanteres eller ej. Jeg kan sige, der hvor man hiver proppen af, og så lader den stå en time på køkkenbordet, det er fuldstændig ligegyldigt. Der kommer, overfladen er så lille, at der kommer ingen ilt ned i. Så skal man lade den stå til dagen efter. Mm. Men vil sige... Det, man opnår ved det, er ikke særlig, ikke særlig meget. Jeg vil foretrække at dekantere gamle vine af to årsager. Dels har de nu ligget nede i flasken i 10 år, måske med korkprop. De har godt af at komme ud og trække vejret. Og så kan der være en lille smule bundfald i, så man så kan sikre sig ikke kommer over i glasset, fordi det ser ikke særlig pænt ud. Det smager typisk ikke af noget, men det er ikke rart at få i munden. Så mit bedste råd er at prøve at eksperimentere med det. Altså, man ødelægger ikke vinen ved at dekantere den, og man ødelægger den heller ikke ved at dekantere den. Så man kan sagtens lige prøve sig frem, og måske bare hælde halvdelen af flasken op i karaflen, og så smage den. Jeg synes, at nogle gange kan man godt opleve en vin, man har fået, hvis man sidder på en restaurant og får et glas vin hældt op, og så man sidder og lige smager på den, og så sidder man og spiser lidt, og man så smager igen, men hov, det er ligesom, den har åbnet sig op. Der er ligesom så den ændrer trods alt lidt, men den smuler man hældt op. Altså, du vil anbefale, at man så hælder op i glasene, så står den lige i glasene og venter nogle minutter eller 10 minutter, eller hvad er der? Ja, altså, jeg synes jo også, det er sjovt at smage den udvikling. Så skal man selvfølgelig lade være at tage en glas af gang, når man det er det, der er galt. Det er det, der er galt, ja. Ja. Men det er jo rigtigt, at vinen får ilt, men den bliver jo iltet. Altså bare det, den bliver hældt op i et glas, så sker der jo en iltningsproces. Okay. Og når den står i glaset, der er overfladen jo væsentligt større i glaset, og der er mindre i glaset, end der er i flasken, når der kun er det her lille hul. Så iltningen sker faktisk ret hurtigt i et glas. Men det er rigtigt, man kan sagtens opleve, specielt unge vine, at de står og bliver bedre, og nogle gange går der en hel time. Ja. Der er også nogen, hvis man ikke drikker hele flasken, så sæt den i øvrigt et godt råd, sæt proppen i og sæt den i køleskab, også selvom det er en rødvin, og så tag den ud en times tid inden, fordi den holder sig bedre, når den er kold, når flasken har været åbnet. Så er der mange, der oplever, at de synes, at vinen smager bedre dagen efter. Mm.
Ja, hvis man er nødt tilbage. Det er, hvis der er tilbage, ja. Nu er det rigtig god, nu er der bare ikke mere tilbage. Det er noget, jeg har læst om. Ja. Nu har vi jo snakket meget om vin, og det er også fint nok. Det kan være svært, hvis man skal ind og købe vin, eller bare ind måske finde ud af, hvad man egentlig er til. Og hvordan har I sådan også sådan mulighed for at sådan, lave arrangementer? Altså, vi har jo et dejligt langbord her, hvor man kan vel kunne jeg også se for mig at sidde 10 mennesker og hygge. Men hvis nu man ikke ved noget om det, og ikke rigtig, hvis vi ikke komme med i jakkesæt og knækflip og sidde her og smage vin, ikke? Eller hvad gør man, hvis man, så lad os sige, det er en arbejdsplads, eller det er en flok venner, der synes, det kunne være hyggeligt at komme ind og prøve noget vinsmagning. Kan man det? Ja, det kan man i hvert fald. Så vi laver mange forskellige typer af vinsmagninger. Dels har vi åbne vinsmagninger, der inviterer vi dem, der er på vores mailingliste til at komme. Det er typisk gratis. Mm. Så kommer man ned i vinkælderen, og så smager man et udvalg af vores vine. Og så laver vi det, vi kalder sådan lukkede vinsmagninger, og det er for eksempel det, du taler om. Ja. Det kan være en virksomhed, som har måske en vinklub, kan det være deres vinklub, der gerne vil et eller andet, så skriver man eller ringer til os, og så kan vi enten komme ud på virksomheden, eller man kan komme herned, hvis man er så få, som man kan være hernede. Eller det kunne være et team i en virksomhed, som har en hel dag, hvor de skal lave noget sammen, og så måske slutte af med en hyggelig vinsmagning, inden de går ud og spiser. Det er nok godt at slutte af med at ikke starte. Det vil vi nok anbefale. Eller det kan være en vennegruppe. Der er jo mange venner, der sådan spiser middag sammen jævnligt, og hvis de så gerne vil gøre det på en anden måde, og måske smage forskellige typer vin, og høre om vinen og historierne bag dem. Så igen, så kan vi komme hjem til folk og gøre det, eller de kan komme herned i vores vinkælder, hvor vi kan være en 12 stykker her omkring det her bord. Altså jeg vil også mene, måske, at det er meget fint, hvis man nu, skal man sige, det er jo ikke alle, der er, opvokset med vin på den måde, og det er ligesom langsomt kommer til en, men man lige sidder og skal til at holde en fest for fire venner, og ikke rigtig ved noget om, altså. Så er det meget fint at kunne slå sig sammen, så skal vi ikke gå ned, altså, fordi en ting er, at man kan smage det vin, I har, men som vi også har hørt, det er en god historie, man kan få meget at vide og blive klogere på det med vin, fordi ellers så tror jeg, mange mennesker har bare noget, de kigger, og så siger det skal være, jeg skal imponere chefen til det arrangement, så vi tager bare den dyreste, der er. Men det er jo ikke sikkert, at det lige er det bedste til det måltematiske hold. Men det er sådan, at når vi er ude at holde vinsmagninger, det bedste, man kan sige til os, når vi er færdige med vinsmagninger, var, at det har været hyggeligt, men vi lærte også noget. Mm. Så vi forsøger altid at se, om vi ikke kan få en eller anden form for viden ind, så folk føler, at de har fået et eller andet med sig ud over en hyggelig aften. Det kan være afhængig af, hvilket niveau folk er på, om det hvordan laver man vin, hvad er forskellen på en Amarone og en Pinot Noir, hvorfor er de forskellige, og også meget gerne, hvad er det for noget mad, som vinen passer til. Så der er lidt viden med ud over bordet, når vi er færdige. Når man forlader det. Ja. Inden jeg kommer ind til stedet lige at kigge lidt på jeres fine hjemmeside, og så står der noget omkring os, vi køber vin. Hvad er det, I gør? Altså, hvad kan I tilbyde, hvis der sidder nogen med vin? Ja. Et parti vin? Ja, altså, det er rigtigt. Vi køber gerne det, vi sådan kalder private vinsamlinger. Det, man skal gøre sig for øje, det er, at vi køber det ind med det formål at videresælge det. Så vi har selvfølgelig et forretningsmæssigt perspektiv i at gøre det. Så det allerførste, vi gør, det er, at vi vil rigtig gerne komme med et helt uforpligtende bud på, hvad vi mener, de kan få for den her vin. Jeg synes, vi er kommet langt omkring. Det har været utrolig spændende at høre få alt det her viden, man suger over til sig, fordi man kan jo altid bruge det selv en anden dag, når man står i situation. Så jeg vil sige tusind tak for jeres tid, og så kan jeg da kun anbefale, hvis man sidder derude, især det, hvis man er en lille gruppe mennesker her i København, der har lyst til at prøve noget andet arrangement, måske før noget mad, så kunne man besøge jer. Så ind på jeres hjemmeside, og så vil jeg så sige, tak for informationerne. Det har været spændende, og jeg håber, vi ses en anden gang til et arrangement nede. Det håber vi. Håber vi også. Og tak, fordi du kom forbi. Det har været en fornøjelse.